jeg er kameramand. Ja, jeg spiller idrætslærer og elev lige i starten. Jeg er en elev. Og jeg er også en elev. Og du er også hovedperson. Ja. Hovedperson. Okay, prøv lige at lade Det var mega sjovt. Jeg har faktisk fået sådan en hund. Jeg tror, det er en labrador. Den er sådan mega sød, fordi den er sådan lysebrun, men så har den sådan lidt hvidt på sig. Den er virkelig sød. Og så er det sådan en valg, og så vejede vi den i går, ikke? Den var mindre end 20 gram, tror jeg, det var. 20 gram? Ja, nej, det kan ikke lade sig gøre. Jeg kan ikke huske, det er nok 2 kilo her. Ja, og det var virkelig sød, og det var sådan en, man bare kan gøre sådan her. Ej, og så var vi ude i går ude i Storcenteret, ikke? Ej, sådan en test, der jeg har fået på seng. Fuck. Hvad fanden er det, jeg skal sige? Ej, så har jeg fået sådan en mega sød fisk. Den er bare brun til en fisk. Ej, ja, og så min hundevalg går. Jeg skal ikke have, og så er den hvid. Den er helt vildt sød, og så den der hovedet godt.